Hey folkens, hvad er det der? Lad os manden her. Og jeg simpelthen bare tænker mig at lave den her lille bitte vlog her, fordi jeg gerne vil takke jer derude for 2.000 subs. Det har jeg fået her, det var i går, en gang når jeg uploadede den her video her. Og 200.000 video views, det er fucking op. Det er helt utroligt faktisk, fordi jeg havde ikke forventet, at der var jeg på så mange. Og det er ikke nogen hemmelighed, at der er nogle mennesker bag dette, som der har hjulpet mig rigtig, rigtig meget. Som for eksempel Brian from Denmark, som der gav mig et lille shout-out, fordi der var, jeg gav ham ideen til at lave sin egen McDonald's-burger. Og selvfølgelig mange af mine gode venner, som der givet mig inspiration. Som for eksempel min dejlige kæreste Emily, der sidder og optager lige nu. Michael Eriksson, der er kendt som Sir Michael. Chris, 14-14. Det er svært at nævne en hel masse navn, men det var bare lige nogle af dem. Jeg glemte en hel masse, men lad os bare lige sige det ud af dem. Samtidig med det, der havde jeg lidt tænkt mig at lave en speciel video, men jeg ved altid ikke rigtig, hvad der var, at du skulle lave, fordi det var faktisk meningen, at min kæreste og jeg skulle lave noget gameplay halløj. Men indtil videre, der har jeg ikke lige fundet noget, der vi kan spille endnu, så måske bliver det noget, måske bliver det ikke. Det kan vi lige se, hvad det er, afslutter. Men jeg fik den idé, at jeg skulle indtage op for at lave min egen burger, fordi nu har Brian lavet en, nu har Spørg Kasper lavet en, og før da jeg begynder at skrive dernede alt muligt med Lasse, du er helt vildt uoriginal. Prøv lige. Fordi det var jo faktisk mig, som var der skrev til Brian from Denmark, at det var, at han burde lave en burger. Og det var fordi, at jeg sad selv og fik idéen, og jeg troede, at det var top 3 burgerne, som der var der vandt. Og de havde sgu i minimum, hvis man kan have 1000 stemmer for, at der var med vandt. Og der tænkte jeg, ej, jeg kan ikke få så mange stemmer. Men jeg fandt ud af, at det simpelthen er de 10 bedste burger, dem med flest stemmer, som der er. Der bliver valgt 3 af, som der så går videre i konkurrencen. Så det betyder, at jeg minimum skal have, det er omtrent 360, eller lad os bare sige 400 stemmer. Så hvis I går herned i deskriptionen, eller klikker på mit ansigt, eller et eller andet, så bliver I ført simpelthen til siden, hvor der ikke kan stemme på mig. Og husk, at I kan stemme flere gange om dagen rent faktisk. Så lad os se, om min Mac LMH Bacon Deluxe, den går igennem. Det var vist nok det, der var den hed. Du ligner en gråhår. Ligner jeg en gråhår? Ja. Men jeg håber i hvert fald, at I vil stemme på mig. Det kunne være fucking awesome, hvis jeg vandt den konkurrence, fordi at man vinder vist nok også en rejse til 25.000 eller noget deromkring, hvis der man vinder. Men lad os håbe, at det går ret godt. Så gå derned, stem på mig. Like også den her video her, hvis der er lyst, fordi det spreder min video, og det går muligvis, at flere mennesker stemmer på mig. Så ja, 2.000 dejlige subs derude. Jeg vil meget, meget gerne smide et like. Et favorite, det hjælper også ret meget. Og selvfølgelig, subscribe til min YouTube-channel, hvis I elsker de her slags videoer her, som jeg laver. Med det sagt, så har jeg ikke så meget mere andet at sige, så pop up, folks.